Endelig kan jeg byde jer velkommen til content, takket være EA. Og vi snakker sådan 99 Ronaldo, 99 Messi, 98 De Bruyne, 97 Modric. Det bliver vanvittigt, og vi pakker dem alle sammen ind af, okay? Og vi starter på, jeg ved faktisk ikke, hvad vi starter på. Forhåbentlig et dub, nok med det, jeg gerne vil hen af. Så lad os se animationen, clean nok. Det er lige om de der fraud, men right forward. Så er vi ligesom i gang. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det første pakke. Ja, okay. Velkommen til, Kevin. De Bruyne. Vi starter på 98. Overvej, hvis det er standarden, så bliver det en god dag i dag. We go again. Mads the King. Jeg ved ikke, om du kan få en spiller, der kan være lige så god som en konge, eller kan du se som en konge. Ronaldo er vel næsten deroppe af. Jeg kiggede lige på holdet. Der er mange dårlige. Locatelli? Ja, det må være godt jo. Ja, det er så altså solo, okay. Det kort har utrolige stats. What? Locatelli, by the way. Jeg vil indrømme, jeg vidste ikke meget om ham før slutrunden. Jeg er blevet virkelig imponeret. Så ja, fair play, Locatelli. Det må da være endnu dub. Vi tager det. Hvad kigger vi? Richarlison, Ronaldo, Messi, Modric, De Bruyne, Laporte. Det er dubs. Og så AC også dub. Modric! Prøv lige, hvad der foregår? Vi er 3 packs inden, og vi har fået en 97 og en 98. Jeg er lidt i chok, men okay. De er åbenbart ikke dårlige, dem har holdt op, mand. Jeg synes faktisk, vi har været okay heldige 3 gange. Vi har lagt på en spiller med plus 100k indtil videre. Lad det fortsætte. Portugal. Hey, let's go! Den faldt, men altså, er vi ikke ligeglade? Er vi ikke der, hvor det er sådan lidt, okay, så er den worth? Nej, men det er den jo. En første ejer AC, der tæller for langt mere. Big dub. Ingen tvivl. Let's go. Vamos. Så har han dublet. Det er også hårde tider. Okay, så AC, det var prismæssigt ikke worth. Skal vi ikke tilbage på nogen? Raymond Richarlison. Brasilien. Bang. Tjek. Nej, det er ikke. Jeg sagde tjekkid. Åh, det er bravo. Bravo. Ja, den joke, den skal vi nok stoppe med at bruge. Men første gang, så skal man bruge den. Nu har JK Merch på. Så hvis vi får Ronaldo nu, så skal alle faktisk købe den her t-shirt. Richarlison. Åh, det er ikke Ronaldo, men han har haft R9 for syren. Så I må stadig gerne købe merch. Let's go. Richarlison. Han er 6,5 på over de kort der. Plus, han er vel 5,4, I guess. Ja, ja, selvfølgelig 5 med weakfoot. Men alligevel, de stats der. Og hvad går han? Han er 600k. Så vi har fået 3 spillere til over en halv mil allerede. Altså, er vi ude i, at man faktisk ikke kan blive trollet? At der faktisk kun er en for hver nation? For så caller lidt en englænder. Okay, så fik vi da svaret på det. Nej, er det ikke lige for Italien faktisk eneste land, der har 2? De har både Spinazzola og Locatelli. Jeg siger stadig, det burde være Joachim Mæhle i stedet for Spinazzola. Okay, måske var Spinazzola faktisk bedre end til skaden. Men alligevel Mæhle havde været sjovere. Ja, vi tager det. Så har vi også fået 2 italiener. Vi får Ronaldo og Messi om 4 packs. Det kan jeg godt leve med. Og minus Rick, så er vi jo garanteret en banger. Det kan ikke være anderledes. Og han er dansker tema og så hele, alt er der. Enten det, Ronaldo eller AC. Eh? Laporte! Hey, let's go! Vi hiver nærmest kun dubs hjem. Nu har jeg godt nok jinxet, der var sådan Locatelli før, men stadig. 90. Oh god, et kort. Ham vil jeg ikke møde ud. De stats er jo sindssyge. Og god teknik på golfsvinget også. Ja, og Pepe jo. Han kan det hele. Stærk. Vi prøver Booby Arm og Galen Rick på grinden. Og så har man også købet god til spillet. Hvordan føles det? At få en fuldstændig sindssyg spiller. Jeg kan mærke det. Argentina. Igen! Og det her, det er sjovt. Jeg hygger mig. Jeg ved ikke, hvad jeg er, men jeg har det godt lige nu. Jeg har det sjovt. Danmark tabte stadig, men det hjælper lidt, det her. Kevin De Bruyne for anden gang. De er jo vanvittige, dem her. Indtil vi får Bravo næste pakke, sikkert. Du er Tottenham-fan. De kunne godt lige på hold 2, lige fyre en Højbjerg afsted. Bare sådan maskinekort. Plus 90 i alt. Se hjem. Fordi Locatelli, han går vel nærmest for det dobbelt af Spinazzola, gør han ikke det? Ja, men et godt kort, men ikke værdimæssigt så godt. Okay, du har Chelsea FC. Ja, så det er jo bare en easy AC. Eller en englænder. Og det er så Calvin Phillips. Han har vel ikke fået endnu. Det vil vi gerne. England. Jeg er sådan lidt. Der er simpelthen no way, Zlatan har et kort, jeg har misset det. Ja, okay. Alexander Isak. Ved tilfældigvis, han er over 100k, for jeg selv pakkede ham. Ser igen god ud. Lidt eller Richarlison. Bare ikke Premier League, så derfor så koster han ikke lige så meget. Men et godt kort. Fik Dumfries. Jamen, må vi ikke se det nu. Dumfries. Messi, Ronaldo. Sjov nok. Romero og Calvin Phillips. Vi får en af dem nu. Holland. Okay. I det mindste var det ikke Spinazzola. Locatelli kan vi sådan set godt leve med. Altså igen, det er godt nok nogle syge kort. Når du sådan tænker på de her stats der. Det er jo sindssyge stats. Altså helt vanvittige stats. Tottenham logo, de har ikke nogen af det. Tænk lige, Kane han kunne få et sygt kort. Sådan er det, du må nøjes med. Så er det nu. Jeg tænkte lige, at han var virkelig god. Men når jeg tænker over det. Han var god mod os desværre. Men han går stadig. Altså det er jo gode stats. Men hvis han havde 90 plus pace, så han kostede sikkert det dobbelte. Han åbner bare selv. Det er bare en reaction, vi er i gang med så. Før, det kan være, det virker. Ikke at lade mig gøre det. Det kan være. Okay, jeg vil alligevel sige, jeg har faktisk været okay heldig i dag, inden vi får Portugal.
Oh my god. Er det derfor, du giver mig controlleren, eller hvad? Åh, ja. Fair play. Fair play. Den får du herfra. Det er sgu i orden. Det er i orden. Den big up. Fair play. Fair. Jeg vil sige, havde det failet, så har du set dum ud. Nu ser jeg dum ud. Det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Jeg har lige fået nærmest. Jeg tror, det er begrænset, hvor dum ud man kan se. Sindssygt, Lionel. Velkommen til, min ven. Bamsefar, lad os se, hvad du har. Det rimer næsten. Ved du, hvad rimer på sofasko Ronaldo? Philips går an. Det er også været for cringe at få Ronaldo på den der, det kan jeg godt se. Men stadig. Nu kommer han som en London-bus ud af ingenting. Ikke fået dem de første 20 packs, for han bare sådan to i 2 og 3, faktisk. Og det var faktisk, det var en forholdsvis ny account. Eller det ved jeg ikke, der var stadig spillet 200. Okay, 200 kan man faktisk meget, når man tænker over det. Det er bare min definition af ny account, åbenbart. Skal vi give den nye account noget Portugal, Isak? Er vi nede på kun at mangle Ronaldo? Det er, nej, vi har ikke fået Dumfries, altså ham der Romero. Altså sjov nok også Ronaldo. Ellers er der Bingo Bango, det kan noget. United fan. I har så meget held, PT. Og vi får Camavinga, og vi har Sancho. Så får du, okay, du får Isak. Så længe United ikke får Isak, han er lige for længere, så det gør I nok ikke. Er han officielt den, vi har fået mest nu? Eller er det faktisk han med Philip? Jeg har faktisk ikke talt på det. Med 3-4 stykker eller sådan noget. Og du hedder simpelthen også Man United. Hvad var det, vi fik før med Man United? Det var da ikke så heldigt, var det det? Nej, det var Isak. Skal vi se? Se, det virker. Okay, så hvis man er United-fan, så får du Isak. Hvem end der var dem, der fik det brøgne? Hvem var I fan af? Okay. Nej, Messi, sjovt nok. Men okay, så igen, vi skal faktisk vælge en klub, der ikke har været der nu, for vi skal jo sjovt nok gerne have Ronaldo. Vi prøver igen. Han har dansk logo. Kom som en AC. Vi har kun fået der engang, Andreas. Og Laporte? Så har man fået mere end AC? Confirmed AC bedre end Laporte. Bare hvis nogen var i tvivl. Hvad var der en, der skrev no reaction? Intet problem. Fordi Ronaldo er ikke så god alligevel. Altså, det er han ikke. Så vi no reaction, og det her det er obligatorisk på no reaction. Lad os se, hvad du lige har til. Okay, han er virkelig bare blevet til en London bus, Calvin Phillips, hold op. Lidt synd. Jeg har næsten ondt af dumme for det som Romero, hvis vi ikke får nogen af dem. Men det er stadig Ronaldo, der lige er fokus på. Så lad os se, om vi ikke kan... Du har Belgien flag, så måske et hat-trick til Kevin. Er det nu? Isak igen. Skønt. Team Sten. Jamen, lad os se, om Sten med et ekstra ben får... Og du er bare så fan. Det... Jeg siger ikke nærmest til Messi. Argentina. Okay. Hvor mange Phillips skal vi... Og vi åbner Icon Pack. Oh, sygt ikke lige at... Der kan man bare se jo. Eps, skip næste pakke. Det er en deal. Er vi klar? Vi har faktisk heller ikke skippet i dag. Og så kommer der en af dem, vi ikke har fået. Ronaldo, Dumfries eller venstre kant fra Peru eller hvor han er fra. Er vi klar? Bang! Oh, back to back Laporte. I mindste så er det et godt kort, vi får. Lad os se, om Nellermanden her, han har noget. Om Sancho bliver et flop, det vil undre mig. Hvis vi får Ronaldo nu, så bliver Sancho faktisk top assister i Premier League den her sæson. Unlucky. Han må nøjes med nummer 2 sikkert. Locatelli igen. Ja, okay. Vi snart bingo bango. 2.000 coins i juli måned. Du har solgt din sjæl. I respekter det. Skal du næsten også belønnes? Skal du ikke det? Selv skal du det. Portugal. Dumfries. Så kom den. Er han worth? Nej. Men vi havde behov for at pakke ham. Altså, okay, det er et godt kort. Det er det. Men i forhold til, hvad den har kostet. Nej, men overvej. Den billigste og den dyreste. Det er de to eneste, vi ikke har fået. Det er sygt nok. Nu fik vi lige pomfritten her. Og så får vi lige Ronaldo. Og så går vi i seng. Arsenal fan. Minus Rick. Syg. Ink. Er det ikke bare der, vi er? Kan det være andre end Ronaldo? Der er faktisk ikke, der er ikke nogen grund til at se pakken. Vi ved, det er Ronaldo på forhånd jo. Så kommer du back to back. Det tog en time at få. Det er sygt nok. Det er sygt nok. Det er grænsen. FC Bayern. Jeg tror faktisk ikke, Bayern har... Har de nogen spillere? Tag på. Jeg har ikke lige, hvad der er slutrunden så. Især ikke Müller. Hold op. Lad os se, om vi kan få en, der ikke er Müller. Okay, du er ikke Müller i hvert fald. Har du pakket AC? Det har jeg. Dog kun én gang. Og det synes jeg, vi skal lave om på. Har vi vist account det nu? Han sidder bare og tænker, nej, jeg vil ikke have ham. Det bestemmer du ikke. Jeg bestemmer. Right here, right now. AC. Vi tror, vi har fået Phillips 40 gange nu. Og vi starter med ikke at få ham overhovedet. Nu, det er nu, vi får ham der... Hvad er den hedder? Romero, ja. Romero, er det nu? Og Laporte. Lund C. Du er også på grinden. Hvad nærmer du dig? 2.000 kampe. Så skal du jo belønnes. Det bliver du nødt til... Ronaldo! Et venstre er langt mere Locatelli end Ronaldo. Men ja, vi er ved at være ved vejs ende. Så lad os se, om vi lige kan presse det sidste pack lock ud. Vamos! Vi får ikke lov til at se ham flere gange i den anden pakke. Men her i Andreas Christensen. Kom nu! Det er altså den tredje dag, der bare åbner selv. De to første, det var Dobbs, Messi og Laporte. Skal se, om den tredje også er heldig. Jeg håber... Er det flæbet at sige, det håber jeg ikke? Okay, godt nok. Det kan da ikke fortsætte. Så er det kongen med et Barca-logo. Vi kan ikke få Braithwaite, desværre. Så vi må nøjes med Messi. Det er meant to be. Vi har opbygget noget vildt, for det skal ske. Og Modric, ved du hvad, det tager vi. Det gør da ikke rival i klubben. Jeg håber stadig, du kan bruge ham. 97 rated for anden gang, og vi fik også det brugende to gange. Og en enkelt Messi. Det er... en Barca tror jeg, det var mindre godt. Men stadig. Vi tager det. Vi prøver. Jeg ved, jeg tænker, vi lukker
sådan ikke lukker, men altså Modric han sådan er den sidste gode. Så der var han! Hey, let's go! Så Modric nok måske den sidste gode, så har man siddet og tænker, hvad fanden laver? Hvorfor sidder du og hyper dig op over en spiller til 40k? Men det er bare en principsag. Vi skulle have ham. Det bliver vi simpelthen nødt til. Så Romero, mens vi er ved at være på vej senden, så mangler vi kun Ronaldo. Jeg kan mærke det. Sidste account og salgen, det skal op med det hele syge content, okay? Vi har 387 plus. Der får vi lige Ronaldo. Så har vi Moment. Der får vi de R9. Og så har vi til at lukke af på en Messi. I garanteret. Hvad her? Locatelli. Okay, 95. Og så ligger der sådan en Laporte. Og en AC. Er vi klar? Foder stærkt. Vi tager Ronaldo nu. Og så tager vi den anden Ronaldo bagefter. Double up. Det kan også noget. Lad os se. Portugal. Calvin. Det er måske næsten passende at lukke på den Calvin Phillips, som vi har set nærmest i alle packs. Så længe vi ikke lukker på en englænder i den næste pakke, det kan jeg ikke magte. Så lad os se. Og det er ikke noget midtbane fraud fees. Det er Moment, det er 92 plus. Brasilien, Holland eller Frankrig. Der er sikkert også andre, Portugal eller sådan noget. Lad os se. Sætter forret. Oh my god. Please ikke bagkamp. Oh my god. I ja. Ja, oh my god. Let's go. Så ja, Johan Cruyff, thumbs up. Jeg kunne ikke sige det bedre selv. Smid like, hvis I kunne lide den her video. Subscribe, så får I også Cruyff. Og så ses vi igen næste gang. Peace. Vamos.